Get it.
на вот пыльный потом. Ja, Jensen har en fortid ved kommunen. Fine biler, de her. Når først er kommet hjem, så kan vi komme ud igen. Jeg tror lige, jeg skal have noget assistent. Det er ikke sådan. Det er ikke nemt, det her. Jeg tror, vi skal have cut her, og så får mig hjulpet ud af bilen.
Og det er så herligt. Jeg står lige her. Der er ikke meget malør her. Det er meget her. Jeg står lige her. Yeah.